Hej, det er det danske Android Tutorials. Og i dag vil jeg vise jer, hvordan man får gratis Android apps. Det første du skal gøre er at gå ind i Android-markedet, finde et app der koster penge. Lad os sige Doodle Jump. Det koster 6 kroner, som du kan se. Og det gider vi selvfølgelig ikke betale for. Så du går bare ind på internet, gå ind på forshout.com, og så søger du på Doodle Jump.apk. Doodlejump.apk. Og .apk skal altid være der, fordi ellers så hører det ikke til telefonen. Og så tager du den, som der senest kommer på. Det er den der. Og så skal du vente et antal sekunder. Så det er lige 20 sekunder. Det kommer ind på, hvor stor filen er. Du kommer op og vente på 100 sekunder. Nå. Men så når den, nu er den ved at være færdig. Så trykker du her, hvor der står click to download. Så står der starting download. Så burde du meget gerne komme herop. Og når den er færdig med at downloade, ja, så trykker du på den, trykker på installere, og så er den installeret, og så kan du spille det. Vær sød og subscribe og comment til mig, og hvis I har nogle spørgsmål, så bare skriv.